Den indre skattekiste, visualisering og hypnoterapi. Nu begynder rejsen ind i din indre skattekiste. Et sted, hvor du kan finde unikke ressourcer, gaver og visdom. Så bare start med at sætte dig godt til rette. Luk øjnene og tag en dyb indånding ind gennem næsen og giv slip på udåndingen. Og så bare føl, hvordan kroppen slapper af, mere og mere for hver ind- og udånding. Og bare tillade dig selv at være lige her og lige nu. Og jo dybere du trækker vejret, jo dybere synker du ind i dig selv. Og jo dybere du synker ind i dig selv, jo dybere trækker du vejret. Og forestil dig nu, at du står foran en rolig sti, der strækker sig ud foran dig. Stien er omkranset af høje træer, der danner et beskyttende tag over dig. Og solens stråler bryder gennem grenene, og et blidt lys danser hen over stien og følger dine skridt. Og du begynder at gå langsomt fremad. Og med hver eneste skridt mærker du, hvordan en følelse af ro og tryghed breder sig i hele din krop. Hvert eneste skridt bringer dig dybere ind i en følelse af fredfyldthed. Du mærker og dufter skoven, hører fuglenes sang og mærker den blide varme fra solens lys. Stien begynder at åbne sig til en lysning, og i midten af den her lysning ser du noget skinne. Det er en skattekiste. Den er smukt udformet og udstråler en særlig energi, som føles din helt egen. Det er din indre skattekiste. Et sted, hvor dine unikke gaver, ressourcer og drømme er gemt. Træk vejret dybt ind og gå langsomt tættere på skattekisten.
Stå stille et øjeblik og mærk den energi, der strømmer fra den. Du ved bare, at der er noget helt særligt indeni, som venter på dig. Når du er klar, så løfter du forsigtigt låget og kigger ned i kisten. Inde i skattekisten ser du en gave. Det kan være et ord, et symbol, en tegn, en genstand, en farve. Hvad der end viser sig for dig, er præcis hvad du har brug for lige nu. Og tag dig tid til at undersøge det. Hvordan ser det ud? Hvordan føles det? Og hvad fortæller det dig? Mærk, hvordan den her gave repræsenterer noget, der kan støtte dig i at gøre dine drømme til virkelighed i 2025. Tag den med dig og hold den tæt i dit hjerte. Og mærk, hvordan den fylder dig med styrke, klarhed og en dyb ro. Og mens du står med din gave, mærker du også, at noget begynder at løsne sig i dig. En lille overbevisning, som ikke længere tjener dig, begynder at glide væk. Måske er det tanken om, at du ikke er god nok, eller at dine drømme er umulige at opnå. Forestil dig, at den her overbevisning forvandler sig til en lille sten. Og tag stenen og læg den forsigtigt tilbage i skattekisten. Luk låget og giv slip. Du har ikke længere brug for den her overbevisning. Den hører fortiden til. Og bare mærk lettelsen i din krop. Du har din gave, din styrke og dit lys med dig i stedet. Med din gave i hånden, begynder du at gå tilbage ad stien. Hvert skridt føles lettere, som om du har efterladt noget tungt bag dig. Du mærker den blide varme fra solen på dit ansigt, og en dyb forbindelse til dig selv, og dine drømme fylder dit indre. Stien fører dig tilbage til udgangspunktet, og langsomt begynder du at vende opmærksomheden tilbage til rummet omkring dig. Mærk dine fødder mod gulvet. Mærk dine hænder og dine fingre.
Og tag en dyb indånding ind gennem næsen. Og pust roligt ud gennem munden. Når du er klar, kan du langsomt åbne øjnene og vende tilbage til nuet, fyldt med klarhed, ro og styrke fra din gave. Velkommen tilbage. Og tag bare et øjeblik til at reflektere over, hvad du fandt i din skattekiste. Hvad betyder den her gave for dig? Hvordan kan den støtte dig i de kommende år? Og hvordan føles det at have givet slip på en begrænsende overbevisning? Husk, at du altid kan vende tilbage til din skattekiste, når du har brug for klarhed, styrke eller inspiration. Dine gaver og ressourcer er altid tilgængelige for dig. Tak fordi du tog denne rejse med mig. Og mærker du, at du har lyst til at gå endnu mere på opdagelse i din indre skattekiste og udfolde dit potentiale og udleve dig som den mest autentiske og ærlige, og har brug for mig på rejsen, så vil jeg invitere dig til en afklarende samtale, hvor vi sammen finder ud af, om vi er det rette match. Må du få en smuk